Hej. Jeg har valgt at stille mig herude i min forældres have, fordi jeg skal præsentere en ny fan inde på hjemmesiden jesusbloggen.dk. Det er en fan, der hedder Møde Mennesker. Jeg skal nok forklare jer senere, hvorfor jeg har valgt at stille mig udenfor her i haven. For det kommer den her film til at handle lidt om. Men først vil jeg gerne kort præsentere jer fanen Møder med Mennesker. Det er en fan, hvor at navnet Møder med Mennesker, der er det todelt betydningen af det. Følger med ind på fanen og ser filmene, du kan komme til at møde en række forskellige mennesker. Og det er alle sammen mennesker, der tror, mennesker, der har valgt at tro på Gud som deres frelser og herre i deres liv. Og de mennesker, du kommer til at møde, de vil gerne fortælle om, hvorfor de synes, det er fedt, og fortælle om forskellige perspektiver fra den kristne tro. Det kan være rigtig godt at få forskellige personligheder på, for at få et bredere spektrum af, hvorfor det er fedt at være kristen. For det er virkelig fedt at være kristen, og det er der en masse mennesker, der gerne fortæller dig om. Derudover, så vil jeg tage udgangspunkt i en masse møder med mennesker, som jeg har haft. Det kan være folk fra min gymnasieklasse, folk fra folkeskolen, folk fra min deling inde i flyvevåbnet, folk jeg har arbejdet sammen med, gamle kollegaer eller venner jeg har, folk jeg har mødt på gaden, folk jeg har snakket med tro om. Jeg vil gerne tage udgangspunkt i de møder med mennesker, som jeg har haft, og hvad de møder har gjort med mig. Jeg vil gerne tage udgangspunkt i nogle af de spørgsmål, jeg har fået. Spørgsmål om sex uden for ægteskabet. Er der en himmel og helvede? Hvis Gud han er god, hvorfor kan han tilgive så meget ondt? Hvordan skal jeg prioritere livet? Hvad er meningen med livet? En masse spørgsmål og druk lignende, som dig der sidder derude måske har til kristendommen. Så hvis du har sådan nogle spørgsmål, du gerne vil have, at jeg tager op, eller en anden en tager op, så smid en besked. Så skal jeg nok tage det op, eller smid en kommentar til den film her. Så for at opsummere, møder med mennesker. Du kommer til at møde en masse forskellige mennesker, der fortæller om, hvorfor de tror. Fortæller om vidnesbyrd, mirakler, bibellæsning, en masse andre ting. Og så kommer jeg til at tage udgangspunkt i møder med mennesker, som jeg har haft. Det var en kort præsentation af fanen her. Og nu vil jeg gerne fortælle dig, hvorfor jeg har valgt at stille mig herude i min have for at lave en film til jesusbloggen. For det er der nemlig en grund til. Grunden til, at jeg har valgt at stille mig herude i haven, den ser du her ved siden af mig. For godt en måned siden, der blev jeg færdig med det her stykke pilesnit, som du kan se bag mig, se her ved siden af mig. Og jeg er faktisk ret stolt af det. Jeg lavede det sammen med min far herhjemme i min forældres have. Og det har faktisk taget ret mange timer, eller jeg har lagt ret mange kræfter i det. Og det jeg satte mig ned, da jeg havde lavet det plankeværk, eller det stakit her sammen med min far, der satte jeg mig ned på en havestol, sagde til mig selv, godt vel tilfreds, klappede mig selv på skulderen og sagde, ved du hvad, Philip, det der, det er et godt stykke arbejde. Jeg var stolt af det. Jeg tænkte, det var flot. Det var et dejligt stykke håndarbejde, eller et stykke håndværk, jeg har lavet med min far der. Og på samme måde, så sagde Gud faktisk, der står i 1. Mosebog, den allerførste bog i Bibelen. Gud han har skabt jorden. Gud han har skabt jorden. Gud han har skabt dig, der ser det her. Du er ikke en tilfældighed. Du er ikke bare en eksplosion ud af ingenting. Der er en Gud, der brænder for dig, og der længes efter at møde dig. Og da Gud han har skabt jorden og skabt mennesket, der står der faktisk i Bibelen, i den allerførste bog, og Gud han sagde til sig selv, Gud han så det han havde skabt, og han sagde til sig selv, og det var godt. Så på samme måde som jeg selv sad veltilfreds i en havestol, klappede mig selv på skulderen en god sommerdag, og sagde til mig selv og sagde til min far, jeg har lavet det her sammen med, det er et godt stykke arbejde det der. På samme måde sagde Gud om dig, der ser det her, det er et godt stykke arbejde jeg har lavet der. Gud han siger faktisk, en bog der hedder Esajas bog i Bibelen, for du, dig der ser med, dyrebar, i mine øjne, højtagtede elsker dig. Du er ikke en tilfældighed, du er ikke en eller anden eksplosion, der er startet som en mikroorganisme, udviklet til en abe, eller udviklet til en fisk, senere blevet en abe, og så blev til dig i dag. Du er unik skabt, og Gud han elsker dig, og han brænder for dig. Han ønsker virkelig at give dig mening med dit liv, hvis du ikke er kristen. Han ønsker virkelig, at du skal have et fællesskab med ham, du skal holde den hånd, du holder verden. Så på samme måde, for at opsummere meget kort, jeg lavede det her plankestakit her sammen med min far. Jeg sagde til mig selv, det var godt arbejde. Og Gud han siger meget mere, altså Guds stadie er meget højere, når han siger om dig, du er godt arbejde. På det her banner, jeg har ved siden af mig, der står der, kom til mig, alle I, som slider trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Der er rigtig mange ting i livet her, der kan bekymre en, der kan gå en på. Her er din invitation i dag. Kom til Jesus og lad ham fylde dit liv med mening. Gud han har sagt til dig, du er dyrebar i mine øjne, højtagtede elsker dig. Og han ønsker, at du skal komme til ham, finde trøst. Det bliver ikke et liv uden trængsel, det bliver ikke et liv, hvor det bare er en dans på roser.
men det bliver et liv, hvor du kan holde den hånd, holder verden. Og hvis du kommer til Jesus med dine byrder, så ønsker han at være der for dig, og han ønsker at bære dig igennem livet og give dig et håb om en evighed med ham, og det er så fantastisk at leve i. Så min opfordring til dig i dag, kom til Jesus, dig der slider dig træt og bærer tunge byrder, for han vil virkelig give dig hvile. Du er underfuldt skabt i Guds billede, og han elsker dig. Gud velsigne dig.